Hej og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal vi snakke om den her sko, ikke den her sko, den her model GAT, German Army Trainer, tysk herresko. Hvad du kan kalde den. Det er efter min mening den perfekte sko. Den er minimal, den er nice, sleek, perfect. Ingen silhuet er mere symbolisk for herretøjs gradvise accept af sneakers end den tyske herrestræner eller GAT-modellen. Det er en model, der længe har været fast bestanddel i operationen hos de kendte. Det er en sko med historie og en sko, der skaber debat omkring dens oprindelse. GAT, som den kaldes i daglig tale, er måske bedst kendt i modekreds som Maison Margiela's mest kendte replika-design. Margiela-versionen kaldes bogstaveligt talt replika, men silhuettens rødder strækker sig tilbage til 1970'erne, længe før den belgiske designer. Den belgiske designer er Maison Margiela. Havde sneakeren på sin runway. Men inden vi dykker ned i skoens grumsede historie, er det vigtigt lige at fastslå, hvad der egentlig gør German Army Trainer til en German Army Trainer. Traditionelt så har GAT'en en overdel af læder, som den her også har. Den har en gumsole, samt grå eller gråhvide ruskensdetaljer på toboksen. Som vi ser her, midt det så ved at være lidt mere brunt nogle steder. Og så med et lille læder overlæg. Som skoens navn antyder, ligger GAT'ens rødder hos den tyske hær, selvom det snorrigtige oprindelse er lidt mere kringlet. I slutningen af 1970'erne søgte den vesttyske hær nye træningssko til sine soldater, og betragtning af den tyske hærs størrelse var det jo en meget lukrativ kontrakt at have. Her så to af Tysklands største sportsbeklædnings- og sneakerproducenter igennem mulighed ved at netop at udstyre de Bundeswehr, nemlig Adidas og Puma. Så Adidas og Puma, de blev grundlagt af to uenige brødre, Adolf og Rudolf Dassler, i 1948. Grundlagde førstnævnte Adidas, forkortet for Adi Dassler, men sidstnævnte lancerede Ruda, forkortet for Rudolf Dassler, som så senere blev til Puma. Inden Adolf og Rudolf gik hver sit, havde de Gebrüder Dassler skofabrik, eller på dansk, Dasslerbrødrenes skofabrik. I deres hjemby. Under 2. verdenskrig havde brødrene udviklet vigtige forskelle, der hindrede deres evne i at drive et enkelt forenet selskab. Men det nåede før valgte de at gå til hver til sit. Og konkurrencen mellem Adidas og Puma var virkelig, virkelig stor. Da den vesttyske hær meddelte, at de ledte efter nye sko. Og efter nye sko, der var passende til den styrke. Altså, det var en gruppe, der stod på omkring en halv million mænd og kvinder. Ifølge nogle officielle optegnelser fra Bundeswehr History Museum, det er de første prototyper af, hvad der i sidste ende blev kaldt for GAT, foreslået Puma. Mærkeligt nok så har Puma så ingen optegnelser for nogensinde at have produceret en træningssneaker til Bundeswehr, og endda er gået på rekord, ikke mindst altså blandt andet til Wall Street Journal for at oplyse, at virksomheden aldrig var med til at producere den bedste tyske militærsko. Adidas derimod, de har åbent erkendt, at de har været med til at producere det, som blev til Bundeswehr Sportsschuh i 1980'erne og 1990'erne. Og det er så på trods af, at Bundeswehr History Museum Dresden aldrig nogensinde har haft nogen optegnelse over, at The Three Stripes har været leverandør af styrkens træningsfodtøj. Men hvad angår fraværet af Adidas rolle i Dresden-arkiverne, kan skyldes af BB Sport, som Adidas hævder blev fremstillet til Bundeswehr i 80'erne og 90'erne, var netop det. Det var en sko fremstillet til militærbrug, og ikke en sko købt af militæret på et senere tidspunkt. Og derfor er skoen ingen branding fra Adidas, og derfor kan deres involvering nemt være blevet overset. Her vil jeg ønske et par rigtige Bundeswehr sko, som jeg kunne vise jer, men se om jeg kan finde et billede på et eller andet sted. Selvom branding gør det lidt svært og forvirrende i forhold til hvem, som har lavet skoen til at starte med, er det også den mangel på branding, som har gjort skoen sindssygt populær i slutningen af 90'erne og i starten, nullerne, hele nullerne. Både mangel på branding og også simpelthen det minimale design. Så da Berlinmuren faldt i 1989, var der blevet sendt Bundeswehr Sportsschuh ud til omkring 500.000 soldater. Da den kolde krig sluttede, blev Bundeswehr efterfølgende og ret voldsomt reduceret, og som følge af reduktionen var der nu flere hundrede
2000 soldater, der pludselig var blevet civile og havde et par gats, som de ikke længere havde brug for til militærbrug. Og som mange nyligt udskrevne soldater plejer at gøre, når et forenet, pludselig forenet land gennemgår økonomisk ombygning i usikre tider, solgte mange af dem deres standardudstyr herunder baby sportsskoen til herrens overskudsbutik. Og den tyske militærbeklædning har en tendens til at blive meget fetisheret blandt fans af overskydende herreudstyr. Den tyske hærs camouflage anses blandt andet til at være et af de mest populære i verden, hvilket hjalp med at øge BB-sportens popularitet. Endnu mere vigtigt var det imidlertid også en veldesignet enkelt sneaker, der var meget, meget alsidig. En sprød hvid lederoverdel og kontrast gummisål var kendetegnet ved en essentiel sko, samtidig med at den viste sig at være holdbar. Det fremgår det faktum, at standardudgivelsespar stadig kan bæres og sælges på det sekundære marked. Man kan finde rigtig mange af dem rundt omkring i diverse vintage butikker. Og det burde derfor ikke være nogen overraskelse, at den belgiske designer Martin Marcella kom forbi et par på et tidspunkt i 1990'erne, hvis vi skal stole på den korte beskrivelse af begivenhederne på produktet. Hvis vi skal stole på en kort beskrivelse. Så er vi da lige, der ringede. Hvor gammel er det fra? Ja, det burde derfor ikke være nogen overraskelse, at den belgiske designer, Marcel Marcella, kom forbi et par på et tidspunkt i 1990'erne. Hvis vi stole på den korte beskrivelse af begivenheder på produktets etiket, opdagede Martin silhuetten i Østrig og ikke i Tyskland, hvilket er vidnesbyrd om Gattens grænseoverskridende mobilitet efter jerntæppets fald. Marcella var tydeligvis forelsket i den autentiske version og købte dusinvis BB Sport, som endte på modeller ved hans forår- og sommerpræsentation i 1999. Marcella producerede de tidligste Maison Marcella German Army Trainers ved at købe vintage BB Sport sneakers, rengøre dem, skifte snørebånd og præge dem med Masons ikoniske numeriske mærke på skoens pløs. Skal vi se. Ja. Har vi. Der. Og så står der også her under bunden. I nogle tilfælde blev parrene også malet om, hvilket er egentlig en ting, som gik meget igen i Marcellas arbejde. I mit par, der er det halvt spraymalet. Det giver en effekt af det spraymalet. Og så er skrevet Marcella herover. Og det gjorde så ikke kun hvert par unikt, altså den her proces her, men det skabte også pieces, der var kommet direkte i kontakt med et meget berygtet og tilbagetrukket, hemmelighedsfuldt Marcella Design Team. Men ja, Maison Marcella kunne kun slippe afsted med at sælge overskydende BB Sport sneakers til en meget astronomisk markup for en vis tid, inden de skulle videre fra vintage sneakers. På et tidspunkt i begyndelsen af midten af 00'erne begyndte Maison Marcella at producere sin egen BB Sport i replica sneakers. De ville ende med at blive kendt som replicas, og er sidenhen blevet til herretøjsekvivalenten til Marcellas Tabby Boot. Et mærke, som også er mærke var fra sæson til sæson, der fungerer som lidt et tomt lærred for designteamet, som de ikke bare kan lege rundt med. Og så også er den sæsonbestemte design brief. Men i modsætning til Tabby er replikaen dog næsten latterligt enkelt i sin reneste form. Altså, hvidt læder, gråhvidt eller gråt ruskin og naturligvis gumsålen. Perfekt gumsål. Alligevel er hver sæson fyldt med nye replikas, der hver især giver glimt af sæsonens overordnede historie, hvad enten det vil blive sprøjtet med maling, som mine, eller i vibrante nuancer af et luksuriøst læder. Maison Marcella replikas er sandsynligvis den bedst kendte iteration af den tyske hærstræner på under dens brede appel som en elegant design sneaker, der er enkelt nok til at blive forstået uden for modverdenen også. Selvom Gatten ikke er en Marcella skabelse, kan dens popularitet i senere år være sagtens være deres skyld. Mærket succes kan have fået andre til at prøve på at give deres hånd til at genopfinde den bundesvær udstedte træner sneaker. Omtrent på samme tid som replikaen bliver afsluttet som en Marcella produceret sko omkring 2005, afslørede de også om sin egen high-end take på den tyske herrestræner, nemlig
B01. Da Hedi Slimane designede sneakeren, var den ikke inspireret af Marcella Replica, men af BV Sport. Enten i sin pure form eller upcyclet version, der blev lavet af Mesa Marcella omkring 1000-skiftet. Det er lidt forvirrende. Hovedforskellen mellem B01 og replikaen var tilstedeværelsen af en kontrasterende sort stribe på tværs af sidepanelet. Måske en lille reference til Adidas Three Stripes, og så også en mere slående lighed til Adidas Samba, grund af den brug af grå frem for råhvid ruskin på toeboksen. B01 havde ikke samme udholdenhed i de år og med samlinger, som replikaen havde inden for Miss Marcella, og silhuetten blev betragtet som en archival piece i midten af 2010'erne. Men i 2017 meddelte Dior om, dengang styret af Chris Van Asch, B01 ville vende tilbage til mærket i forår sommer 2018-kollektionen. I stedet for at tage et dyk ned i Dior-arkiverne, var det måske et skridt, der stort set faldt sammen med andre mærker, der tilbød deres egne versioner af Gatten. Den mest bemærkelsesværdige blandt dem har været Adidas, formodet ophavsmand til sneakeren, der tilbød forskellige former for silhuetten i hele 2017. Det var BB Traineren, som var en slank moderne model, BB Army, som var en lidt mere autentisk redux af klassikeren, og BB Avenue, en lidt mere robust model, som byttede gumsålen ud med en cropsål. En af de største forskelle mellem Marcella, Dior's og Adidas at iterationen er selvfølgelig prispunktet. Det virker til, at der er en form for high-end fetishism omkring German Army Traineren. Hinterskiven for eksempel har også introduceret en Gat-silhouette. Den hedder Manual Industrial Products 05, der ligger lige under 4.000 kroner. Og Moncler, de har Biarritz, der ligesom B01 er en tysk Army Trainer Samba hybrid. Mindre mærker som i Powlett og Svensson har også fremlagt deres egen version, og håber jeg udtaler mærkerne korrekt. Agatten. De to par illustrerer forskellige tilgange til at tilbyde nutidige fortolkninger på historisk fodtøj. I Powlett valgte en næsten 1-1 genudgivelse af Gattens prototype, mens Svenssons lignede mere en BB Avenue model, og så skabte de noget, der så bekendt ud, uden umiddelbart at fremstå som en German Army Trainer. Men måske den mest bizarre tilføjelse til Gatten er kommet fra Puma, et mærke, som hævder, at det absolut intet havde at gøre med oprettelsen af træningsskolen til Bundeswehr. Men i 2013 udgav mærket et samarbejde med den japanske designer Junya Watanabe, en sneaker, som bare alle kendetegnede for en Gat, nemlig gumsålen, detaljerne på toboksen, men så havde de også lige Pumas ikoniske stribe med. Måske betød det ingenting, måske er det ikke et hey, vi har lavet den første iteration til Bundeswehr, men Watanabe er meget naturligt streng i sin forskning og finder ofte de mest autentiske referencer og partner til deres samlinger. Han arbejder med Levi's for denim, Carhartt til arbejdstøj, The North Face til overtøj, Lacoste til poloer og Converse til vulkaniserede sneakers. Så måske ved at samarbejde med Puma til at lave en Gat-model, droppede Watanabe og Puma et lille hint om, at det var Rudolfs selskab og ikke Adolfs, som var ansvarlig for fødslen af den oprigtige Gat. Og der er egentlig nok kun meget få mennesker, der kan oplyse om den tyske herrestræners sande oprindelse. Men der er mange mennesker, der kan tale for skoens allesteds nærværende inden for herretøj og dets allesteds. Man ser dem overalt. Vi ved måske aldrig rigtigt, om Puma eller Adidas skrev os den første Gat. Det vi ved er, at skoen fik en meget, meget stor betydning, der har båret den fra herreoverskudsbutikker til butikker som Barnes og Illum i 3 årtier. På en måde er Gattens storhed kommet til på grund af dens enkelthed, som gør det muligt at være både et tomt lærred og en grundlæggende sneaker til designmærker og massemarkedsmærker. Det var historien om Gat-modellen. Lidt nørdet, lidt kringlet. Lidt forvirrende. Bestemt forvirrende. I sad lidt research på, for der var et del med mange ting og lige at holde styr på der, men tak fordi I fulgte med hele vejen, hvis I gjorde det selvfølgelig. Det betyder kæmpe meget for mig, og smid et like, hvis I er nye her på kanalen, subscribe, og selvfølgelig bare have en fantastisk dag.
Det her, det er replikant fra Mesa Margiela. Jeg fik den på bud til super pris. Den er så dejlig. Kvaliteten er top. Den passer til alt, og ja, magnifik.